Folkets, vi skal i gang med vores algeprojekt. Vi skal have lavet alger om til energi. Kan man godt det? Selvfølgelig kan du det. Så du kan da både bruge det til el og til biobrændstof. Vi skal i gang, drenge. Vi skal have fundet nogle på kilderne og folk og kolber. Vi går i gang. Alger. Hvorfor virker det ikke? Pis. Lorte kaffemaskine. Der er ingen strøm i de her alger. Edvard, hvad foregår der? Jamen, I sagde, at man kunne få energi ud af alger, og det virker bare ikke. Det gjorde det heller ikke ud i bilen. Edvard, du har fuldstændig misforstået det her. Sådan der får man det ikke energi ud af alger. Du har taget det alt for bogstaveligt. Det kræver en lang og tidskrævende proces at lave alger om til energi. Ja, nu skal vi så have nogle enzymer i vores algemasse. Fedt. Hvad er det? Enzymer, det er naturlige organisme. Nej, selv det der er. Vi klarer det bare selv. Vi skal have fat i vores enzymer. Enzym? Den? Nej. Aha. Er det en blad? Hvad er en enzym? Så har jeg fået enzymer. Godt, så skal vi bare putte dem i algemassen. Ej, jeg kan simpelthen ikke finde nogen enzymer. Men det kan du jo heller ikke, Morten. For enzymer, det er... Ja, så skal vi jo så i gang med at destillere vores prøver, og ja, det skal vi jo så lige have lavet vores opstilling til. Men... Jeg har vores destilleringsvæske. Super. Så skal vi sætte det her sammen. Hvad fanden laver du? Jamen, så jeg skulle destillere noget rengøring. Det er sterilisering, din kæmpe idiot. Destillering. Det er det her, hvor du får vores algemasse for destilleret alkohol ud af det. Det er på den her opstilling. Kan du godt forstå det? Lille Edvard. Nå. Prøv at se her, Edvard. Med det alge, vi lige har lavet, der kan vi få energi ud af det, så vi kan få biobrændsel, så vi kan få den her bil til at køre på. Så prøver vi lige at have lidt på. Sådan der. Så prøver du at køre en tur, Edvard. Bare sæt dig ind. Det skulle du gerne virke. Og det er jo ikke kun brændstof, du kan få ud af de her alger.
Du kan også få strøm ud af det. Du vil lave kaffe ud af det. Skal jeg så bare sætte stikket i, eller hvad? Ja, du skal bare sætte dækket i. Tænd for kontakten. Og så kaffen over. Så får du kaffe. Ud af alger. Smart.